Hej YouTube, nu er vi tilbage igen. Det kvæstede så. Du skal ikke særlig godt. Nej. Det var det sgu ikke. Okay, prøv at sige, okay. Play. Hvis jeg nu siger... Ja. Med Walk Simulator. Det er sjovt, fordi det er det. Ja. Jeg fryser. Ej, ikke mere. Nej, det er lidt koldt. Oh ja, yeah. Username. Oh ja, yeah, man. Oh my gosh. Tank, nej. Nah. Fudge. Microwave. No clash. Microwave. Shit. Attack. Oh, oops, okay, knap. Watch. Velkommen til Rollberg. Destroy it all. Destroy it all, fuck det vil være en anden. Restart. Ja. Ej, det er nok en... Ja, la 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 la. La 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 la. Jeg vil være... Magioni. Hunter. Hunter. Nej. Roach, tank, hoot, butch, roach, la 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 la, do, worked, yeah, from my die. Okay, where can I put now? Hoach, hoach. Yeah, it. Hold on, two can you go shoot me? Did you? Hey, the main tongue, the cartoon. Oh, yeah. You are old. Oops. Jeg er ikke her. Power. Og ja. Nu skal jeg mig nye. Vent, lad det lidt. Kom nu. Max, læg dig. Jeg var nok lægtet. Lægtet. Okay. Ja, jeg tror med verdens største hammer. Lalalalala. Fuck den. Fuck, hvor det lægger. Det må jeg altså virkelig undskylde. Fuck, hvad sker der? Hvad er det? Høj, hvor det lækker, hvorfor lækker det så meget? Måske det er fordi jeg finder mig. Avengers part. Avenger time. Oh shit. Ninja. Ingen ser mig. Apples. Okay, det er meget bedre at spille det på telefonen. Hvis I kender det på telefonen.
Wrecked, we're wrecked. We're wrecked, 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 wrecked. Ha ha ha! A girl! Oh shit! It's a jubilee ninja! Oh shit! Oh yeah, ninja! Oi! This is a tournament! Till I got a fuck's sake! Fuck, oh my god, men der kommer nok til at være en masse flere spil, fordi nu har jeg fundet ud af, hvordan jeg filmer. Og jeg tror faktisk bare, vi slutter her, og I må virkelig, virkelig, ikke undskylde mig. I må virkelig undskylde, hvor meget det ligger. Og, ja. Så hvis vi, skal vi komme sammen, hvis vi vil have mere af det her. Og ellers slapper bare selv mere. Nå. Ja. Vi skal lige ind i den her port, ikke? Travel, doodle.